Ja, nu er du på. Det er bare lige sådan en stemningsrapport. Er du klar, Kim? Jeg er klar nu. Du har trænet intensivt. Trippe. Du har fuldstændig her benene, de er ligesom de diger bare for at komme ud og arbejde. Det er kul. Det er godt. Skal vi op og se starten? Og der er spænding i Ryttergården. Men jeg er til at købe laserslanger. Laserslanger, siger jeg. Spasser. Men det går jo... Lad os høre det ekspertviden her. Jamen, det skal ikke gå 14 dage, før du begynder at holde tæt, Christian. Nej, det gør du. Skal jeg køre til 3 km? Er du klar? Du har kørt på rumtræneren og varmet op hele de sidste 2 timer, eller hvad? Ja, det kan være til. Det var godt. Jamen, så vil vi gå op og tage i starten.